Jeg fatter det stadigvæk ikke. Hvad er bedre end en fidget spinner? Alting. Men fordi der videoen handler om fidget spinner, så hvad er bedre end en enkelt fidget spinner? Det er flere. Yeah. Så for omkring en uge siden lavede jeg en video om 3 ting, du kunne bruge en fidget spinner til, udover at spænde den. Jeg fatter det stadigvæk. Bogstaveligt talt. Og eftersom at min lokale brugs har også nu har fået dem, når jeg anskaffet mig 2. Det er egentlig 2 forskellige, de har. De kan også sådan 20 hver, så jeg tænkte, hvorfor ikke? Og så kommer man en dag, nu har jeg 3. Så tænkte jeg, at hvorfor ikke lave en video om 3 ting, du kan lave med 3 fidget spinnere. Så ja, lad os da komme i gang. Fidget spinner sandwich. Don't do this at home. Bogmærke. Men jeg har sgu da ikke nogen fucking bøger. Fuck it. Smid alle 3 ud. Altså så skål. Der har du dine 3 andre ting, du kan bruge dine 3 fidget spinnere med. Men jeg egentlig kan få dem op på samme måde igen. Sådan her. Men jeg vil bare gerne sige tak fordi I så med. Hvis I gerne vil have sådan en her til. Jeg laver kun en til, fordi jeg synes det var sjovt. Men hvis I gerne vil have en til, så please like og subscribe for mere. Så ses vi forhåbentlig i næste video. Hej hej.